Hallo? Vi ved, hvem I er alle sammen. I skal ikke tro, I kan narre os, vel? Du ved, hvem eneste... Ja, dig der. Ja. Mikkel, du sætter dig ned igen. Og dig der nede på Rikkens studie. Hallo, du har glemt din maskering, mand. Hallo, din maskering. Det skal jeg fuldt ud. Hallo, vi ved, hvad du laver, ikke også? Og hvis du ikke gør, som vi siger, ikke også? Så springer vi bygningen i luften. Med det her til 4. Hallo, Trylle, prøv lige at tage til 4. Ja, det er ordentligt meget på at se. Det er alt vores C4. Den er helt fyldt med C4. Det er nok til at sprænge hele Nordjylland væk, ligesom. BUM! Ja, så blev det stille dernede, hva'? Ja, også jeg hernede. Ja. Ja, vi har taget jeres tv-signal, ja. Så... Hvad? Hallo, pædofil, mand! Ja! Nej. Det er dig, der sagde, okay, han er syg. Det er ikke mig, vel? Det skal jeg ikke straffes for. Det var ham. Okay? Alright. Men hvis ikke I giver os 1 million chokoladekiks inden i morgen, så springer vi huset i stykker. Og vi mener det, mand! Hvad det? Kan I forstå det, hva'? Var det ikke kun til ham Mikkel? Nej, der er også ham nede på Rikke 7, han er ordentligt spændt. Nej, ja, kan du se ham der? Ham der sidder der? Ja. Bag ved ham, den skaldede. Nå, ja. Og så sidder der en i den rød, og så bag ved ham, ikke? Ja. Bag ved ham i den røde. Og husk ham tilbage så på Rikke 7. Der sidder der, hallo, Trylle, du har ikke din maskering på. Ja, jeg skulle heller ikke. Du er heller ikke på kameraet, vel? Nej, det er rigtigt. Nu har han. Lige derovre. Nu har Trylle sin mekanik. Hvad med skænden? Det er ikke særlig maskeret af det der. Hallo? Ja, der er det sidder lige derovre bag ham i den røde, ikke også? Ja. Du er så død. Vi springer det her hus i luften, hvis ikke vi har fået kiksene inden i morgen. Er det forstået, hva'? Du har ansvaret, dig på række. Ja, dig på række 1, 2, 3, 4, 5. Ja, række 5. Så vi skal have vores kiks. Fat det!